Hej så. Jeg vil egentlig tale lidt om den gode stress, den positive stress. Den stress, der gør, at vi kan blomstre lidt, der giver god energi. Det er stressen, når vi er begejstrede, når vi er spændte, når vi glæder os. Det er også en stress. Den sætter gang i adrenalinen. Det er positivt. Og vi mangler rigtig meget af det, de fleste af os. Vi glemmer at grine, vi glemmer at have det godt. Og vi trækker mere ud fra vores velværekonto, end vi sætter ind. Det er noget af det, der er med til at sætte stressen. I dag har jeg oplevet lidt af begge dele. Ved eksempelvis, at jeg skulle starte på et nyt kursus. Jeg var spændt på at se, hvad var det for nogle elever, der skulle være på kurset sammen med mig? Hvad var det for en type underviser? Og det er der jo mange, ligesom mig, der starter op på i disse dage. Og det er en udfordring. Men så snart der er udfordringen, den er overstået, vel at mærke, så det er en god stress. Så har det vist sig, at vi har overlevet. Stressen er frygt, der alarmerer rundt i kroppen. Så derfor, stress må godt være der i et vist omfang. Vi skal bare passe på, at det ikke er den dårlige stress, der overtager. Vi skal have balanceret i plus og minuser. Vi skal huske at få plusser ind på vores konto hver eneste dag. Gerne så mange som muligt. Du må gerne tippe over til den plusside. Men vi skal i hvert fald minimum balancere. Det var lidt om den positive stress. Så for den findes helt klart. Den skal vi benytte os af. Det er noget af det, der skal bruges til stresshåndtering. Og så kan vi bedre stå imod de dårlige dage. Kan vi bedre tænke klart. Kan vi bedre håndtere, når der kommer et problem. Hvis vi er drænet i forvejen, hvordan udfordres du så af et problem? Hvis vi er begejstrede og har det godt, hvordan udfordres du så af et problem? Derfor er mit mål, at vi skal kigge meget mere på at få det positive ind, fordi det gør livet meget nemmere. Kan du have en god dag?